Vi har resultatet af første hest i klassen. Hængste 7-10 år, sponsoreret af Saba Arabians. Katalog nummer 33, Amin El Karmdal. Efter Asraf El Karmdal, ud af hoppen Adila El Karmdal efter HS Padua, afledt af Karmdal Arabians og ejet af Gert Østergaard fra begge. Point for type 3 gange 8. Point for hoved og hals 8, 8, 7,5. Point for krop og overlinje 7,5, 7,5, 8,5. Point for ben 6, 5,5 og 6. Og point for bevægelse 3 gange 8,5. Det giver en total på 38 point, 38 points, til katalog nummer 33, Amin El Karmdal. Pointene for katalog nummer 34, LB Padron siger. Efter Ekaho, ud af hoppen Shani Padrona efter Padron, afled af LB Arabians i Norge og ejet af Ino Brøndum her fra Danmark. Point for type 8,5, 8,5 og 8. Point for hoved og hals 3 gange 8,5. Point for krop og overlinje 3 gange 7,5. Point for ben 3 gange 5,5. Og point for bevægelse 3 gange 8. Giver en total på 37,83, 37,83 points, til katalog nummer 34, LB Padrons siger. Thank you.
vi har resultatet af for katalog nummer 35, The Fifth Element. The Fifth Element er efter The Apprentice ud af hoppen Selma, som er Magnum Psyche, avlet af Louisa Eriksson i Sverige og ejet af Majse Trasdal i Helsinge. Klassen er sponsoreret af Saba Arabians. Tak for det. Point for type. 9, 9, 8,5. 8,5, 9, 8,5. Krop og overlinje. 8, 8, 8,5. Point for ben. 6, 6 og 5,5. Og point for bevægelse. 9, 9,5 og 9. Som giver en total på 40,67. 40.67 til katalog nummer 35, The Fifth Element. Det giver os en klassevinder, der hedder The Fifth Element. Tillykke. Katalog nummer 35 med point 40,67. The Fifth Element, som var den sidste hest, vi så i klassen, er efter The Apprentice ud af hoppen Selma, som er Magnum Psyche. Avlet af Louisa Eriksson i Sverige og ejet af Majse Trasdal her fra Danmark. Til at overrække pokalerne har vi Saba Arabians. Tak for sponsoratet. Nummer 2 er katalog nummer 33, Amin El Karmdal. Amin El Karmdal er efter Asraf El Karmdal ud af Adila El Karmdal, avlet af Karmdal Arabians og ejet af Gert Østergaard fra Bække. Tillykke. Og så har vi katalog nummer 34, LB Padrons Sier. Efter Ekaho, ud af Shani Padrona, avlet af LB Arabians fra Norge og ejet af Ina Brøndum. Vi siger tak til tre smukke hingste. Tre hingste i klassen 7-10 år. Og vi skal have Jesper til at løbe en æresrunde. Giv The Fifth Element og Jesper en stor hånd. Værsgo. Og mens vi nyder synet af Fifth Element og glæder os til at se ham igen i championatet, så gør vi klar til den næste klasse, hingste 11 år ældre. Klassen er sponsoreret af DSH. Og der er...